A-Libre, Linköping til Nordic Cup. Crips med Martin Olsen. Åbn i. Seriøst? Ja. Okay. Ja. Sverige. Toilettet. Sekunder. Skabet? Ja, det er fint nok. Det er fint nok. Jamen, Nej, det er jo. Okay. Er det ikke okay? Hvad? Altså, det er fint nok, ikke? Jo, det er fint. Ja. Skal vi ikke sige, det var sidste gang, så? Skal vi gøre det her? Jo, altså, jeg magter ikke.